Er det Miriam ude for mit vindue? Han bare kør. Og det var Thomas Diegeldauer, Miriam News. Det er så Thomas Diegeldauer. Det er forår. Vi skal så ned og fange en pige, der hedder Miriam. Hun er rigtig klam og ulækker. Hun ødelægger sådan rigtig foråret ved, at hun køber rulleskøjter. Så vi skal lige ud og lede efter hende. Thomas Diegeldauer, du hører mere senere. Ja, her ser vi Miriam, der skynder sig over til maden. Hun skal over have nogle kanelsnegle. Hun har allerede spist 3, men hun skal skulle lige have en håndfuld mere her. Hun bliver bare tykkere og tykkere. Miriam, hun er rulleskøjter. Så kommer hun ud i solen, man kan se hende rulle lige så stille forbi. Miriam, skynd dig! Nå, hun flygter fra kameraet. Hun kan simpelthen ikke, hun er ikke kameralinse, det er hun ikke. Eller kameralus. Eller linselus, som det hedder. Og det var Thomas Diegeldauer, Miriam News. Og vi har så fået Miriam efter. Hvad så, Miriam? Hvordan er det her? Er det en god forår, det her? Hvad Miriam? Miriam, kører det godt i dag? Lad nu være. Stå stille, stå stille. Ja, jeg skal jo godt lade være. Lad nu være! Hvad er det ikke fatter? Jeg filmer naturen. Det var Thomas Diegeldauer, Miriam News. Og det var det. Efter en løb. Vi efterfølger rulleskøjtebanden. Kører det godt der? Er det bare helt op at køre? Asger, hvad var det, du forstod ved os? Og vi efterfølger igen verdensmesteren. Miriam, tror jeg. Hansen Henriksen. Ja. Se, hun er på vej derover. Vi har hørt, at hun allerede har været op på 200 meter i dag. Ja. Brændt 20 kalorier. Nogen skulle sove til sine fake venner. Eller bekendte. Bekendte. Hun ved, hvem de er. Men de ved ikke, hvem hun er. Vi slutter af herfra. Det var Thomas Diegeldauer, Miriam Breaking News. Riverside, motherfucker.